Publikum kommer med noget af det der. Du spiller bare. Det er helt sejlarbejde nu. Men det var shit. Så får jeg en NGA. Aloha, velkommen. Vi sidder i her, omgivet af slotmaskiner. Fordi vi skal indtage et slot, jeg ved ikke helt, Mathias Mint, det er det samme. Du Mathias, jeg er Christian. Tilsammen er vi El Nachos Brothers. Har du set det? Har du set den der PPAP sang der? Nej. Det er lige meget. Godt. Vi skal til at spille et spil, der hedder Maldita Castilla EX Cursed. Castilla. Jeg ved det. Det er et eller andet retro 8-bit, 16-bit, blev brugt af tv-folk. Jeg starter det op her, mens du lige laver et eller andet derovre. Og så sidder jeg med et eller andet. Her i midten har vi vores yderst smarte chat device. Bum. Som vi næsten havde låst os selv ud af. Så vi kolder øje med chatten. Så vi skulle lige smule ned. Ja. Det kom med mikrofonen, men ikke så meget. Jeg vil lige se, hvor højt der. Skal vi måske skifte over, så folk også kan se, hvad det er, vi ser? Eller er det lidt for hemmelighedsfuldt? Ja. Den der. Bum. Så kan man se det rigtige retro her med... En grid der. Kædemaskine. Endless battles. Left behind a sea of pain. Hvad er der forventninger til at spille her? Ingen forventning. Whatsoever. Jeg håber måske, det kan gøre lidt mere op. Ja, det er ikke noget, jeg forventer. Men det er et ønske. Et ønske, det er en ønske, du har. Jeg kan ikke helt få med, at det sker, men det er noget med noget med dæmon. Det er fordi, du kun har læst den der, eller hvad? Ja. Nu er jeg med. Jeg er klar. Fedt. Dæmoner er kommet til byen. Og lad os bare sige, new game her. Codex, det kan vi altså kigge på. Vi har ikke tid til at se på pjat. Frem af. Hvad skal vi finde, du ser? Her er en skraldespand og sådan noget. Prøv at komme færdig, jeg så helt. Så er det bare at svine med til nu. Yes, my king. Prøv at se der, det er så lille folk der. Okay, fine. Så vi har to en til dig. Chapter 1. Du er hey. Talamora del Rey. Er det ikke noget til? Vi sidder lige nu og snakker med de her... Først om nyhed. Hvorfor? Hvor du skal fokusere på billedet, mand. Åh, oh, okay. Nu! Nu! Vidste du, du er guld? Ja. Alt min guld. Det ligner så lidt, hvad hedder det? Ghost and Goblins der. Gamle arkadespil, der var meget svært. Okay. Hvis der er nogen, der ser med. Det kan faktisk ikke se, hvor mange der ser med. Hvis der er nogen, der ser med, så må jeg gerne prøve at skrive chatten, for at være helt sikker på, hvordan det virker. Mm. Og ja, jeg er bare et billigt knip, for at det skal. Jeg må det jo gerne være sådan forholdsvis hurtigt, inden Christian kunne blive god. Og dør. Mm. For dig, mand. Daggers. Jeg kan ikke kaste den så hurtigt nu, men tjenen kommer 3 ud. Hvem er der, jeg kaster? Det er rimelig praktisk, fordi du kan ramme folk nemmere. Skal du ramme dårligt, eller? Nej, jeg skal gøre det nemmere. Og til de her episke skills her. Mm. Det er lidt vildt. Jeg er ikke sikker på, om det fungerer. Der er ikke sgu mulighed for, hvordan man bliver med de penge. Og der er 3 liv deroppe, kan jeg se. No! Hvad op? Tid er ikke blevet ændret. Hvad?
Skål, du bruger på den måde. Det er ganske fint, men det lader sig som ikke har... Det lader sig som ikke har kontrol over ham, ikke har det. Altså, når jeg har kastet ham afsted, så... Hvad er det? Ej, jeg kunne måske lide meget, meget lidt. Hvis... Ej! Ej, kom igen. Rex. Ufmunds blast. Og jeg ikke så meget tid tilbage, kan jeg sige. Fik tid til så. Og tid der, Bjørn. Der er fint. Kom så. Det er nice. Kom så. Nu! Helt liv tilbage. Sørens. Så. Jeg troede lige, den droppede sværet. Den er både behættet og... Hvad er det, du har fundet eller? Du er færdig. Ja. Du er færdig. Det kan jo være, du kunne få sådan en svær multiplayer der. Prøv at bruge den hele kode, du ved. Hvad skal jeg have? Jeg kommer lige til at bruge den der åbne, når det er så godt. Nice. Det er auto-host igen. Auto, okay. Vi får beskeder så. Ja. Og så det er jo altid ret. Nej, jeg vil gerne slås. Det var ham der her. Executioner med en der, han ikke er så glad for. Hvad andre der er. Håber jeg. Kan du bare forestille dig, at du kommer til at arbejde som sådan en executioner engang? Nej. Jeg tror, det er meget svært at få et job. Tror du? Ja. Ikke så populært, når nogen dødsdomme herinde. Nej. Det er i hvert fald rejst til andre lande. Det kan godt være, der er sådan en diktator eller et andet sted, der er brug for sådan en dansk... Ja. Jeg tænkte, det var fedt at være sådan en dansk. Jo, det er en krone der. En krone! Det var lige der, vi kunne have arvet hele kongeriget, hvis vi havde fået den der krone der. Det er muligt, at smadre herude. Aaaaah, jeg får mig! Der er også tæt på, der. Er der sådan en stor fed mand med en gimpmaske på efter mig? Det er ikke helt så rart. Et liv tilbage. Oh damn. Det var lige... Det er tough. Det er tough. Bang der, de der orm der. Ikke helt så hårdt som... Hvad er det nu et andet spil, det hed? No, så et eller andet. Og Ghost & Goblins er det svært. Men også det der, hvad der hedder, Volgar eller noget. Mmm. Hvad er det sgu da helt godt? Ah, fuck. Hvad? Hvor er tiden her sidst? Time. Så det er måske altid bestemt, hvad det er her? Eller hvad? Ja, det er også sådan noget. I så fald, så er det jo... Kan vi få den der krone der nu? Nej. Ja. Altså, klaven. Det er bare Kong Edward her. Ja. Det fik vi da ikke sidst. Nej, det synes jeg da ikke. Ah, fedt. Ah, helvede, den går jo hele tiden, den her. Ja. Jeg ved ikke, man kan godt sætte på, sådan, at den ikke går på kongskærm og sådan lidt. Det finder jeg. Det skal da. Ja. Så det går rigtig ud, som om du skadede på den der lange orm her. Nej, det ser ud, som om der er nogle hitmarker. Det er lidt bekymrende. Okay, broken. Strong. Er det hemmelige ting, eller var der noget? Ja, hemmelige ting. 60. Ah!
Ah, okay, hvad fanden er det, der findes? Ah, det er hvad vil du op? Nå. Oh. Hvad vil du have deroppe? Op, så er det også. Hop, hop, hop. Ikke, hvad vil jeg nej, det er ikke nok. Give me all the time in the world. Jeg er ked af det. Kom, han står mig efter mig. Giv mig for the radio eyes der. Faldt du bare op ned? Ja. Det er på kæmpe måde. Kan du skrive mig mod her for mig? Ja, for det er jo gået så godt med de to andre. Hvad er der? Oh. Mugt. One with one, man. Han er en tyk, så er han en dolke. Nummer 2 ting. Ah, smukt. I got them skills. Nå, hvor er vi ikke skidt den her? Bullfire, what? Da. Det er rigtigt, det der. Ah, noget, det gør hurtigt. I går den her, eller? Det ødelagde bare dig hurtigt, ja. Og det er night, lays here and sleeps. Jeg har et special våben til dig, nu hvor det går så dårligt, Christian. Please, end my life. Nå, jeg har den med en. Så er det sådan en the honorable way out. Nå, oh, nej. Det får jeg ikke. Jeg kan spamme ham. Så. Hvad? Så. Er du luften? Ja. Ja. Men det er ikke noget skud, vi bare spammer. Du har ikke lagt mærke til før, at det... Hvad hedder det? Ikke lige, at han blev lukket helt, eller hvad? Helt noget. Okay. Det er godt. Tjek. Nice. Det er rigtigt, ja. Det er ikke særlig god med sådan noget. Der er lidt mere skade end normalt. Der er noget der. Mm. Oh. Kan du komme her eller noget? Nej. Han er bare lige glad. Jeg beklager, hvis vi ikke... Hvis vi ikke svarer chatten. Ja, hvis vi ikke svarer chatten, fordi at... Det er jeg ikke god til at holde styr på, det der. Kan du ikke sætte en ticket på pause, gammel? Jo. Kom, jeg fik en anden hoved her. Nej. Kom videre. Videre. Er det bossen her? Det var det. Det er der om med ansigt. Nye Android, eller hvad? Det var upgradet til. Ja. Der er ikke nye, så ikke den der ende der. Nå, okay. Super farlig. Lige før. Super farlig. Og den er jo stadig sådan en super beta, eller hvad? The God and Castle. Castle og Castile. Men landet er måske ikke Castile, så. Road of the Harpies. Chapter 2 allerede. Så sidder vi sammen med vores crew her. Hvem må lige, om vi skal tilbage igen? Ellers er det bare... Goodbye, battery. Vi skal der... Oh shit! Vi skal der! Jeg tror, vi er klar til at interagere med chatten. Ja, vi er klar til at... Hvis I har noget lækkert til os,
Så hvad vælger det? Kun tak. Det er godt, at den er lidt besværet. Ja, fordi jeg kan kun spise den op. Ja. Så sådan er det bare sådan lidt svært at ramme mine vinkler. Så det er rigtigt, at jeg har one crow der. Jeg forstår helt, hvad får den i skyden med, hvis de bare kaster den. Hvad er ham der mand bagpå der, han ikke bliver lige så bange eller et eller andet? Det kan være, det håber jeg. Nu har jeg fordelt den her mad med ham. Det er en hest. Ja, for han ser nu i affære der nede der. Det er han selv også? Ja. Det er ikke shit mere. Du kan lige 40 hekser til at bare give den. Oh shit. 40 hekser og en kæmpe fugl. That's nice. Okay, 2 meter godt. Godt job. Oh, frækt. Det er lige, hvordan skal du, hvad hedder det? Ah, okay. Oh shit. Bitch. Nice. Den er ikke gået ud endnu, mand. Jeg har bare sat den til max-tid. Max-tid? Bare 2 døgn. Ej, det er 30 minutter. Ah. Ren nydelse. Så er lige gang 30 af den oprindelige værdi. Ja, forsigtig her. Hvad er det, der er det? Kom og hop, jo. It's crazy, jo. Åh, oh, baby. Havde den anden også længere æg? Eller længere range? Når du skulle blive det, sådan et standardskud der. Oh, shit. Pink rød. Oh my god. Good. Oh, craziness. Oh, like that one. Max meant to the craziness. Vi bare op på den der platform der. Oh. Skud over hovedet. Nå. Det er lidt tof. Svært. Okay, den giver mig ikke, hvad hedder det, opdatering af... What? Så er det til. Hvad så? Jamen, jeg blev ramt af den der. Ah. Indmunds... Jeg havde måske heller ikke lige troet, at det var et opdatering. Sådan. Uff, fanden. What? Ja, det er godt, at vi lige har double jump til lige at redde os lidt. Tilfælde af, at der skulle ske et eller andet fejl. Ja. Den virker bedre, den der dækker der. Til det her. Jeg tror, det er nemmere at ramme, ja. Jeg er ikke helt, spam helt så meget, som kan med den anden. Nej. De flyvende ting der, de er eddermugt med svære at ramme, eller? Smukt, vi har ikke engang at bruge alle de der platforme der. Sidst. Game of your life. Så. Hey, det er Gandalf. Kom og tror jeg er god. Gandalf, you turn evil. I'll make you pay. Hvor er det sådan? Jeg tror, du skal falde ned der. Jeg tror, så mange ting der. Go on, bitch. Jeg lader være gammel, mand. Gandalf, please. Wolf, det er shit. Jeg lige ud, der var en ramme. Next level. Det er næsten lige for det MLG, der den her. Vil I snakke med ham? Fing dagger. Det var bare den bedste ting, du har købt i år, eller sådan noget. Skal jeg bare have alle mine penge, fordi jeg har fået ud af den her. Og så faktisk, så kan man ikke også sådan noget, for at sikre sig, at man ikke kommer til skyde. Cool story, bro, alligevel. Sådan her. No miss bonus. For dem. Er vi ude live, altså? Vi skal live, altså. Live all day. Ja, vi er altså. Hvornår var det? Jeg har en viewer,
Det er også, vi ser sådan noget. Det er ikke med deroppe. Fedt. Så. Hvad er det, vi er i gang med at dræbe her? Er det græshopper? Nå. Så jeg dræber alt, hvad der dør. Det er bare levende der. Alt, hvad kan det? Jeg dræber alt, hvad der dør. Everything that dies, I kill. Hvad er vi gennem dem her, eller? Vent, han siger, han venter på makrallen. Den er blevet orden. Ja. Bruno video. Det er de trofaste subscribers. Coming soon. A place near you. Oh. Here, bro. Er det bare sådan et fast sted? Og skyder af. Og... Hvad så? Det er frik, den der. Dude. Nå, den laver ikke ild, eller hvad? Må det ikke. Nej, det er bare den der blå fæl, jeg har givet en majskat. Blå fæl er useless. Ja, det er den røde fæl, blå fæl er simpelthen 50. Ja. Åh, oh. Det er tight. Jeg kan godt fortælle dig. Oh, hvad tror du det der hø er der noget? Er det godt at gå på? Det er det bedste at gå på. Åh, det er da også bare okay. Endnu crazy monster. Jeg tror, det var en god idé, at vi... Vi prøver simpelthen fatten. Det gør vi. Det lyder, skadet der. Altså, som jeg ved ikke bare, at vi spørger fint herfra, at vi går væk. Ej, jeg håber, jeg ikke. Det er noget færdigt, jeg tager. Ej, jeg fik sikkert igen. Du kunne bedre lide den. Det er det. Jeg kan godt lide, at man lige kan spamme den. Ja. Nu kan jeg godt bruge den. Man er bare brugende op, så er det bare. Så er det. Hey, du skal lige hoppe i en skærm. Eller så er det bare super. Good luck. Jeg har også double jump, tror jeg. Ikke længere. Så. Eller jeg har fået ind et fem i stedet for double jump. Well. Good. Sorry. There it goes. Vil du spille igen? Vil du have bedre, eller vil du have bedre? Ja. Hvor hvad tænker du? Bare en af. Du er min, min trusted advice. Bare, vi skal gå ned. Det var faktisk en, en lidt ond combo, den der. Ja, det var den der. Vi skal også bare gå ned af. Det er særlig rar. We go down. Så er det bare sådan en fælde. Ah, op på den. Det er under mig. Åh, der var en gift. Ja, den var også. Hvad er det, man kan også skygge med der? Mistakes were made. Hvad er det for der? Oh my god. Ah! Stas! Det kan du også. Skal alle guldbørn? Har vi... Vi går lige med chatten. Ja. Chatten har vi haft noget... vi kan bruge guldet på endnu? Vi skal købe os i slottene med, når vi simpelthen kan trække os tilbage. Det er planen. Skal vi købe vores eget slot her? Det er bare ruineret af alle de andres. Ja, skal vi. Hvad er den derovre? Oh. Det er tough, man. Det er tough. Altså, den der hand axe gjorde det heller ikke nemmere, må jeg jo indom. Ej, den var faktisk undsværd om, da. Vil du prøve noget andet? Hvad den der? Ulas. Hent den, man. Den tog ikke det. Er der et limit? Okay. Der er måske noget godt, den. Lidt lige ved, hvad det er. Det lukker godt. Det lukker godt.
Vi gør den her. Ja, vi skal se den. Og det skal gerne være liv. Ja, vi skal se den. Oh, damn. Du fik en nøgle, og så fandt en fin bag, så jeg bare, nej. Den der går understøbt der. Hvad siger den ting der? Fedt. Det er ikke rigtigt, hvis vi skal bruge det til, men fedt. Er det ikke normalt hoppe eller andet? Hvor er det? Hvor er det hoppe lige op? Kan du bruge det på indre, så er det bare. Men hvad er det, du skal med key. Ja. Det kan også være, der kommer noget senere, altså jamen. Længere nede. What the? Var det der før? Nej. Jeg står i midten, eller hvad? Det tror jeg. Jeg skal så have henover, eller hvad? Ej, den skal lukke under. Eller? Hup, kælder. Tak for tippet. The tip of the spear, eller et eller andet. Ja. Det der træskaft, det er fandme fejl. Ja. Holy fire. No, jeg skal ned med de der fucking harpies der. Det er så slemt. Ja, med den her våben her. Du er perfekt. Du er perfekt til noget som helst. Det er jo klart en range der, Jeff. Det er jo heldig. Wow. Go, man. Pas til den der. Du er heldig. Jeg er meget skadet. Er I kommet også? Der. Ja. Det er perfekt, man. Jeg måske ikke blive her mere. Ja, det er sgu. Jeg kan sgu. Nej, jeg kan bruge på den her skide hukker der. GG, du bro. Yep, I got this bro. Okay, jeg troede, du ville blive slagtet den der... spyd, ja. Så. Charge er nu bare 5 minutter. Er det en anden kapsel eller hvad? Ja, ja, det er den der isdel. Så. Den er færdig inden natten. Så er det ikke det samme. Hvad? Det ikke den her for? Ja, det tænker jeg også. Det er ikke standard. Jeg skal have noget eller andet. Det tror jeg, der skal have noget. Og så bliver smuk. Flawless. Bare i holden. Ja. Så skal de jo pludre en dropper. Prøv ikke at sætte dem dropper, så skal du. Tænk jeg bare, at jeg skal undgå den. Tænker, at man kan bare undgå dem. Ja. Men så kører vi sammen. Der var lige, at klør dig lidt i skægget, den der. Ja. Tænker, at strategien er bare at sige, hvor det var. Med den der, gister jeg over på højen. Var det derovre, hvor der var alle dem, der kastede med granater? Nej, ja, der er alle de der buefolk der. Oh. Ja, nu når du den ikke. Præcis. Hvor var det? Vi sender postkort. Kan det være, at jeg brugte min nøgle herinde, eller hvad? Ja, det er det, eller? Til åbne døren. Har vi lige. Hvad er moro til? Fordi jeg synes, at jeg fik nøglen, ikke? Jo, du fik helt sådan en nøgle. Så den
den, når du brugte til at åbne. Nej. Fuck me, man. Hvad så, om du lader rundt derovre? Ja. Ej, det er jo endnu, jeg skal døde to hjerter, så lige nu. Ren på den her. Så var hun under floor, mand. Lad mig se hende så meget. Hvordan? Genius. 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 Okay, liv tilbage. Et hit tilbage. Nu tager vi bossen. Jeg troede, det var lidt suicidal i starten, at jeg bare gik helt hen til den og stod snudt. Ja, hvis du måtte blive lavet. Mere eller mindre. I got lucky, man. Time to get lucky. Jeg ved, man skal nok op, ikke? Ja. Det er meget lukket. Det er ud med at se ud for, at det er en god idé at vente os i timen. Fuck! Boop! Hvor er det lidt. Hvordan skal jeg, hvad skal jeg gøre med den der Mario's tier der? Prøv lige igen. Det kan være, det bare sådan en collectibles. Fordi du fik det ikke noget. Altså, der er jo ikke noget op i den der slot. Eller der var ikke noget op i slot. Så jeg tror ikke, den gav dig nogen spillefordel. Det må den gøre. Den står der nede i hjørnet, kan du se. Nå, det er den der? Okay. Tryk på alle knapper, og så ser om du ikke bare udrætter alt andet. Kan du skyde dit her hoved? Hvad er der, man har spurgt? Fuck, en kedelig løsning. Men jeg kan ikke kaste her på dig. Nej, du skal også gøre det. Der sad der en hel. Okay. Så er det fair nok. Så er det jo bare... Så han tager fat i ræb frem for... Fuck det, mand. Altså, jeg ved ikke, om det gør det nemmere. Der er ikke noget, der er fucking nemt, det der. Bare tæs mig. Hvorfor kan jeg kaste en fucking ræb, mand? Det er sgu da helt vildt sindssygt. Og jeg kan sgu også skyde dem der. Skyde en skud. Så er jeg bare et liv tilbage. You can do this. Vi gør det, mand. Kun tight, slow. Liv. Hvad er det, du måtte til? Rigtig det samme. He's a legend. Okay. Hedder Munk var tæt på dig. Get the hell away from here. Sådan der. Sådan. Ikke den. Please. Oh my god. Ses. Det er hyggeligt. Shit, man. Det er faktisk ikke så meget, men det kan jeg få. Jeg tænkte, hvordan skal du hoppe så langt? Så skal jeg hoppe det, eller? Måske jeg også døde det. Men må det komme frem af?
Jeg bruger mig ikke så meget om dem der, fordi de kaster ild. Og det er sådan lidt svært at time, hvornår kaster de ilden i forhold til, hvor stor han. Ja. Det ser ud som, de kaster sådan lidt kortigt. Jeg skal dukke mig. Ikke være så langt til at blive. Skyde på for rammer, men jeg synes ikke, at jeg skadede ham, gør det. Eller hvad? Så du skadede ham i hvert fald lidt. Måske to. Han var rimelig tof. Det ser ikke ud som, at jeg har begrænset den i credits, faktisk. Hvad er det, jeg gør, at jeg skadede ham? Og det er, jeg kan skade ham. Ja. Ja. Hvad er det lortebog, du har, mand? Han spørger også så dårligt, så det bare skader mig. Bare læser i den. Det er en masse crap, der står i den. Hvad er det, den er 50 shit, som Korean står lige så højt af? Men okay, du kan godt nægte skyde ved at skyde på dem. Skal vi bare lægge dem? Ja, vi kan bare lægge. Testamentet til. Nå, i tilfælde af det, skal I kaste til, i kuglen. Til John får han det i kuglen lige ud. Ja. Tilfælder den her i kuglen her. Ej, det er sgu ikke. Nu kan du bare afsted med dig. Sådan er det bare. Lidt i stil med, hvis vi spiller Mega Man hjemme, og så er jeg faktisk overvejet, at jeg skulle spille Sega med Castlevania. Okay. Der er sådan en gammel platform. Ja. Det er top. Men det kunne føle, at vi har super meget fedt. Men meget sjovt. Top. Det er sjovt. Så vil jeg få fire ud af ham. Der er en til. Vi skal komme op.
at you now. Yeah. Der er spillet. Bring it, man. Bring it. Han falder ikke for mig. For God and Castile. Nice. 10-10. Selvfølgelig. Ah. Jeg ved, om der er sådan en af de der diamanter der. Jo, hvor er der? Marvel. Så nu er vi sådan. Jeg kan ikke lige, hvad hedder det? Ikon af den der sekund der. Jeg synes også, det er lige. Jeg synes, den der også er sej. Det er sådan, ej, måske ikke så god, i hvad den har den der balance. Nej. Hvad hedder mig? Begravet, Det var så måske 0 ud af 10, der. Ja. Du er pære og sol. Ja, ja, du tager den bare. Er det fordi, det er et eller andet lavet med, hvis man får, man får en god ending, hvis man kan komme igennem 4 partier, hvis man sådan. Okay. Hvis I har et max continue, så får du bedst. Ja. Hvad er det? Ja. Men så havner jeg jo bare ind i noget, desværre. Nej, nej, fordi jeg starter på forfra, jo. Så, okay. Jeg prøver, hvordan det er svært at spille bedst. Så vi lige kan få lov til at røve ved. Jeg kan fortælle dig, at Simon og han lige har linket et klip fra streamen i klippet til eventuelt en highlight i den. Er det for? Er det her? Ja. Er det highlight worthy? Måske dig, der bare blev bumpet ild eller et eller andet. Epic skills. How not to play. Det var mig og ham der SP eller noget. SP? SP? Faktisk SP? Nå. Hvad er det andet? Hvad er det her? Ja. Ah, kommer den nedefra. Ah, den er fræk, den er. Hvad efter det? The balls. The ball, yes. Den var succesfuld. I the balls. Ja, den er sådan. Se der. Skadet rigtig godt, den er. Ja, jeg kan nå den på et, et åben. Jeg kan godt sådan ikke net. Guld har vi brug for, det kunne jeg. Har nok til at købe det slot. Det har jeg altså ikke, fordi jeg på partiet, hvis der er penge. Ikke brug for penge til at købe slot. Nej, det vidste jeg bare for andet. Du bruger også smukt looks. Vist. Skills. Next level. Skal vi se, om den er bare lige for at hænge den hele orden. Oh my god. Ej, men ikke kom op, jeg gerne. Clean up. Kunne fælles med Q? Ja. Okay. Det er farligt, eller? What? Okay, skal det herovre? What? Åh, det er svært, det der, mand. What? Så. Ring en undskyldning her.
kom der ikke også et monster efterfølgende? What? Okay, skal man ikke tage tæt på den her? Just continue. Wake up, my prince. Ate with your soul. Hvad sagde du med mange sjæle, Christian? Smutter han. Hyg dig og vent. Ja, det var hyggeligt med. Ja, det er godt. Vil lige jagte mig. Ellers prøv at sende det her link via et eller andet, fordi chatten forsvinder, når vi lukker styrer. Jeg kan lige kopiere det. Ja. Jeg kan ikke længe. What the hell? What the? No. Det går du på. Kjærlig. Hvad er det? Det er det sindssygeste sted, det her nogensinde, altså. Hold kæft, mand. Den her swamp of shit, mand. Så vi lost en et eller andet episk... Hvad var? Sleep tight, my beautiful prince. Jeg kan ikke bare fucking kopiere det lort længere, altså. Kan du bare gå tilbage, så bare stille et eller andet sted, så det er. Bare gemme det som et eller andet highlight, altså. Gemme det som et. Okay, hvor gemmer jeg det? Herop? Ja. Bum. Skal vi se, hvad Mathias skal spille et eller andet sjovt spil? Hvis jeg har et eller andet installeret. Skal prøve at se engang, hvad der er. Og der er svært spil til dig. Jeg har stadig det der Volgøjne, så vil det. Nej, det har vi i hvert fald spillet før. Ja, det tror jeg også, vi har prøvet lidt. Er der noget, der ligner et andet svært multiplayer? Nej. Det er altså easy ud. Easy peasy. Nemlig. Du kan så langt, du kommer et liv i Rogue. Lykkes. Ja, det er godt, hvis du synes. Ja. Vil du have en til Træstam? Skal vi læse den Træstam ned? Nu har vi kun til 7 år og 3 måneder mere, Christian. Ja, vi har skabt alle andre, der er spurgt. Vi prøver bare et samspil. Hun ser en blod. What? Continue, man. 6 continues, har du. Kan jeg bare starte for ny? Ja. Hold da kodex, så ser jeg mig sådan. Pas meget ud, tak så meget. A key for demons appeared. Hvad var det? Hvad? Jeg bare starte for ny. Så skal continue. Hvorfor kan jeg bare blive pøde i fucking game? Du har lige fået the 6 continue challenge, som vi kalder den. Mhm. Det er den der ice pocket challenge, den som er. Det er trendet på Facebook. Så er I sparket det bare af til at starte med, eller hvad? Og så møder du dem senere og kører med, eller? Thank you.
Hvordan du har en god deal ved den lokale sværhandler, hvor du bare går og kaster svær rundt over det hele. Ja. I stedet for at slå med dem. Jeg havde sådan en special promotion der. De er særlig, de er ikke særlig skarpe. Åh, oh. No. Oh. Er det sådan random, ikke? Kan vi dem alle sammen med det? Burn me, jeg burn. Jeg vil gå rundt om, det ser ud som en svamp, hvis du er. Vi er den eller hvad? Det er for godt. Men det ser ud, kan vi dem alle sammen køre igennem? Det kan også godt være. Så man bare kan vente på den her gang. Det kan være at tage med. Det er de her kastanjer. Hvad fanden er den der? Nå, jeg havde fået hul i fanden af det. Hvad var det, der var for en der med? Jeg ved det ikke. Jeg ville også gerne se, hvad det var. Ring. Og lige hurtigt får mig tilbage. Der bliver kommet tilbage, så det er. Fuck, det er en lortbom. Det er meget bedre. Det er jo pisse svært at omvende, da jeg har sådan en ark. Ja. Og prøv at skubbe de her skilder der. Det er fast, men jeg kan også tage noget. Prøv lige alle levende bare efter. Er det ingen, der er hovedløs og ikke nogen hænder eller hvad? Det der er kommet løbet efter mig? Ja. Ingen ikke. Ja. Skilderen i hvert fald. Ja, jeg ikke stå der. Okay. Bare benytte dig, kan du lukke dig. Og lige hælde den der. Den går også hjem. Oh shit. Oh my god, jeg kældte mig. Den var så skyld. Og lige den der. Dus. Ice tea. Jeg døde altså så mange gange. Hvad har du med? Jo tak. Den er hovedet bare. Et. Yep. Holy shit. Hvad kalder den? Fuck, han fyrer dig også bare hjemme, altså. Der er det været to. Så løber den bare. Hvor er det så hurtigt? Bumper. Ned nu, det er lort. Åh, oh, det er tight. FML, FML! Hold da ikke. Det var godt, det var godt. Okay, det er også fuld liv dog. Ja. Jeg tror ikke, det er det bedste åbne, der har mod en bostad, men...
Sikkert. Har du lavet faktisk to skader, Ragnar? Hvis jeg rammer. Det er bedst. Nå, der var en lille dude også! Jeg var helt fokus på... Det var en af hans smooth throws, da de kom der. Oh, fuck. Så begyndte du bare at plyndre den her midt i Roman Boss-kampen. Du plyndrer mig for mit liv, mand. Gør mig bedre. Men det er boss ikke gør han bare snart dø, så jeg kan. Please! PLEASE! Jeg er lige tilbage. My hero sleeps. 6 continues har du. Okay, hvor fedt er det? Nej, jeg får så mange kød, altså. Ja, fint. Du er bedst i her games. Hvor du kom langt på 1 continue? Mm. 2. Hvor er det kommet? Jeg hørte lige min fod hen, der er en skuld, der sagde så sjov en lyd. Så blev det sådan en spøgelse, der var her. Sådan er det, når du leder i en bunker for længe. Så en spøgelse. Fuck nu af med dig! Fuck nu dig. Er du så ikke tid til at kigge op på ham der? Jeg gider ikke den her boss. Kom nu, du sæt på. Nej, jeg gider ikke. Mathias, så må du sætte sammen med. Prøv at se en gang, du kan ændres control scheme. Ja, moin. 1-2, speedrun, 19. Jeg vil bare nu. Du lige speedrun på. Nej. Det stresser bare. Hvad så med den her? Det er bare, hvor lyst det skal være, eller hvad? Ja, du kan sådan, det der sound app, hvor lyst det er. Du kan se sådan en interlace der. Åh. Du kan også sådan her. Det er sådan, det bare OG eller hvad? Bare lige sådan noget grafik på siden af skærmen her. Altså, er det bare 4-3 format. Sådan her. Var det smukt. Ja. Så får du den her, ikke? Skal vi bare kalde det? Nej, Mathias, du skal med. Mathias. Det er virkelig ikke. Jo, Mathias. The 6 Continue Trail Challenge. Gør det for brystkraft eller andet. Nej, du eller hvad? Du står bare på fire. Så kan du ikke give nogen laster lige nu. Jeg kan ikke overskue så meget. Det er bare så plat, altså. Jeg skal bare lige overskue den lille bitte smule, så jeg rammer næste gang. Så er den der. Og der er med ham, Mathias. 1v1.
hvordan er det egentlig med det der Dead Island noget her? Får man egentlig gratis de der remaster spil ind? Igen. Tror jeg ikke, du gør. Jeg kan ikke nå at skyde dem og rykke mig op, fordi der er lortekugler. Jeg ved ikke, det der pas. Det er fint. Det er 6 continues, det der. 6 continue challenge, man. Så må de, speedrun The Bunker. Det har vi jo gjort, man. Altså, det gjorde jo så hurtigt. Der er ikke nogen, der nærmest stod noget at komme ind i streamen, før jeg var færdig. True that. Nå. Tak for den her gang. Det har været altidens Casino Slots. Casino Slots. Så fordi, Mathias, fordi du... Nej, du skal ikke belønnes med noget, når du ikke klarede bossen. Det er mig, der fik den her. Det her Scarf of Awesomeness. Ikke en pris. Den vil jeg se hjem. Så du allerede har ejet, eller? Du ikke ejer. Nu er det min. Fedt. Så når Mette kommer og siger, hey, hvor er min holsteglæde, så siger jeg bare... Is halsterklæde. Du sidder bare sådan med halsterklæde der. Ja, ja. Så yes, venter på, hun siger noget. What? Say what again, sister? Tak fordi I så med. Ja. Det var hyggeligt alt det der.